som elever. Så det er også fire, der har arbejdet med det her. Det har vi kaldt Magt og Modeluner, og det handler om, hvordan man kan synliggøre de indkøb, der er blevet lavet til museerne gennem tiderne. Og det er jo selvfølgelig ikke alle indkøb. Vi har forsøgt at sætte et filter op, og det, der måske er allermest interessant, det er de satsninger, som direktører og konger og andre gør i forhold til deres egen samtidskunst, altså værker, der ikke er mere end et år gammel. Så det, vi har tænkt, det er, at man får en mini-iPad, eller man kan bruge sin egen iPad eller en iPhone eller noget andet, men man får en lille skærm, som man går rundt med i samlingen. Det kan være her på Statens Museum for Kunst, det er det, der var vores udgangspunkt. Men sådan set, så kan appen her bruges til alle museer, der har den her ambition og har haft den gennem tiden at indsamle samtidskunst. Og her har I første billede. Man kunne forestille sig, at man i rundt med den her mini-iPad op i sådan rummet med danske landskaber, og der vil man falde over et maleri af Lundby, der hedder Sjællandsk Landskab. Det vil have sådan en lille markering, enten med en QR-kode eller noget andet, som man kan scanne med sin telefon. Og så kommer man ind på det her billede. Man fortæller så i Rebus, at Christian den 8. købte Lundbys Sjællandsk Landskab til Statens Museum for Kunst, eller måske det kongelige billedgalleri, for det var det, det var på det tidspunkt, og det er det, vi har taget et lille fotografi frem af her. Det er måske ikke helt entydigt, at det er Christian den 8., men hvis man laver en mouse over, vil man få det tydeligt, hvad det er, der er at tale om, både med, hvad det er for en bygning og maleri osv. Men det er så nedenunder, det spændende kommer, for det man som opdager oppe i salen med dansk landskab, er det meget, meget lidt i virkeligheden, der ligger fremme af det, som Christian den 8. købte. Og det kan være, fordi han havde lidt dårlig smag. Han var præget af tidens modelune. Det kan også være, fordi han havde et nationalt projekt, som siden er blevet lidt skrottet, eller i hvert fald omdefineret. Og det er så det, man kan se på den nederste linje. Der får man alle de malerier frem, som er i magasin, og som blev købt af Christian den 8. i 1842, samtidig med, at han købte det her fantastiske billede af Lund. Så det sætter det lidt i relief. Du kan prøve frem til den næste. Meningen er så, at man bevæger sig rundt. Det gælder ikke kun den historiske guldalderkunst. Man kan også gå frem til en kunstner, som J.F. Willumsen. Hvornår blev hans værker? Blev det købt ind som samtidskunst, eller var det først lang tid efter Willumsens død, at man købte? Men der er et billede her, som blev købt af Carl Madsen i 1915 til den flotte bygning der, som I kan se, som blev bygget i 1896. Nedenunder kan I så se, hvad Carl Madsen ellers købte det år, og det er så værker, der primært er på magasinet alle sammen. Så der får man den kontekst frem. Og hvis du går i en videre, så har vi Alice Helleland. Hvad gjorde hun? Købte hun samtidskunst? Hvem satsede hun på? I hvor stort et omfang købte hun? Og hvad gjorde Carsten Aarm, da han købte det? Puttede han hele på magasin? Hænger det fremme stadigvæk? Hvad er det for nogle sådan flak- og modeluner, som styrer sådan et stort hus som det her? Jeg har fundet et værk, som hun købte i 2005, som er fremme, og så har vi fundet en række, som er på magasin. Og en mere måske. Carsten Aarm. Man kan gøre det samme som hele vejen frem, det giver sådan, ja, giver lidt noget forskel, alt efter hvilken direktør eller konge man vælger. Men princippet er altså det samme, at få vist, hvad der er på magasinerne rundt omkring, og hvad man skulle satse på af samtidskunst. Du må godt gå ind. Meningen er, at man kan klikke på det enkelte værk, så får man lidt historik. Befinder det sig i magasin? Hvem har lavet det? Hvor stort er det? Ja, hvad er det olie, pastel? Det er lidt forskelligt. Og så har vi eksperimenteret lidt med en form for graf, eller sådan en søjlediagram, eller noget andet, som vi har udviklet lidt mere på, hvor man sådan samlet kan se, hvem det var, der købte rigtig meget, og i hvilke år, og hvilke direktører, der var meget mere tilbageholdende med at købe deres samtidskunst. Så hver prik her skal repræsentere et kunstværk, der blev købt. Jeg arbejder også med en tidslinje, hvor man kan se skiftet mellem de forskellige direktører og de forskellige bygninger. Og så også en søgefunktion, man kan se op til højre der, men det var også før med det enkelte værk. Man kan søge køb, for eksempel. Altså en købje, var der noget samtidskøb af ham? Der er faktisk kun et enkelt værk, selvom der er jo ret meget købge op og hænge i dag. Så han er et eksempel på
kunstner, som man ikke kunstner meget i hans samtid, men som en større stjerne senere hen.